Jeg hedder Karoline, og jeg er 17 år gammel. For 2 år siden, der var jeg sygemeldt derhjemme. Jeg havde det dårligt på efterskole, og så prøvede jeg gymnasie. Jeg havde det virkelig godt mentalt. Så snakkede min mor med en af hendes venner, som kom med ideen om højskole. Og så var jeg på rundvisning, og så føltes det bare rigtigt. Og nu har jeg været her et år. Min hverdag består af morgensamling, og så har vi de fag, vi vælger, som kan variere fra kunst til musik til sport til journalistik. Det bedste er den frihed, vi har, og den forståelse, lærerne kommer med. Man kan komme hen og sige til læreren, jeg kan mærke, at jeg er ved at få en nedsmeltning. Jeg kan ikke lige nu. Og så får man lov til at gå ud og tage en pause. De vil gøre alt, hvad de kan for at hjælpe en, så længe man rækker ud efter det. Det gør, at jeg har overskud. Jeg føler ikke, at jeg er en byrde på nogen måde. Man behøver ikke at følge, hvad alle andre vil have en til at gøre. Man må godt tage en pause, og man må godt tage det i sit eget tempo. Og en uddannelse er ikke så vigtig lige nu.